når I skal ind i, i salen, og for den sags skyld hele bygningen, så skal I bruge jeres brik og jeres lærerkode, som I også bruger over på, på kontoret. Proceduren er, at når I kommer hen og mærker, at døren er låst, så er der alarm på. Så taster I jeres kode ind, dak, og holder jeres brik op. Og så få sekunder efter, kan I høre, døren siger klik, og så kan I gå ind. Og er døren låst op, så er der heller ingen alarm på. Og er døren låst, så er der alarm på. Det er ganske simpelt. Der er ikke noget med, om man skal dele tilkoblet, sætte zoner ind eller noget som helst. Det kører automatisk. Så det er det. Og når man skal ud? Når man skal ud, samme procedure. Tjekker, at der ikke er nogen i lokalet. Lukker døren. Taster kode. Brik på. Og så siger døren. Og så er du ude. Og det er det. Ordensregler. Det er sådan noget, en pedel, han elsker og hader. Det er sådan, at vi er blevet enige om, at vi vil helst ikke have drikkevarer, der ikke har skruelåg. Så det vil sige kaffekopper og håndbajer osv. Så videre, så videre. Det vil vi helst ikke have i salen. Så det opfordrer vi til, at I ikke gør. Det samme med madpakker og chipsposer og kager osv. Og det vil vi også gerne have, at I holder ud for en. En kop kaffe ind i øvelokalerne, det går nok. Men lige herinde, hvor vi har, som er vores sal, som er vores opvisningsrum og sådan noget, og de der fine, fine stole, både publikum og orkester, der vil vi gerne, at det kun trods alt er vand derinde. Så vand med skruelåg, det er, ser vi helst, det er det eneste, der er herinde. Tak. Lyskontakt. Den nederste, der tænder og slukker man. Så kan man skrue op og ned her. Sådan der. Og hvis den kommer på auto, så regulerer den selv, hvor meget lys den har behov for at have herinde. I forhold til, hvis der er trukket fra eller sådan noget. Så hvis der er dagslys, kommer den ikke til at lyse lige så meget. Når du står og kigger, så tæller den altid fra venstre. Også lamper, hvis lamperne får et nummer. Så det er 1, 2, 3, 4. Så de lamper der, når man tæller lamperne, så her er det 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ikke? Så fra venstre og over. Motor. Bum. 1, 2, 3, 4. Den styrer man her. Nu står de midt i. Skal motor op, så skal de op. Og sjov nok, skal motor ned, så skal de ned. Så tager man remoten, går ind i salen og kører. Og så kommer det trick, som alle tror, jeg kunne drille os lidt. Når man trykker på nødstoppet derinde, det er aktiveret. Og når man gør det, så foreskriver loven herinde bagved. Sidder der. Nogle kontakter, som man skal aktivere. Og de er altså, det er lidt ligesom automatsikringer hjemme i jeres sikringsskab. Sådan nogle der. Sådan mærkes de her om bagpå. Og de bliver altså aktiveret hver gang, man trykker på nødstop. Jeg ved ikke, om man kan høre det. Klik. Og lyset er forsvandt i motoren. Så hver gang man trykker på nødstop, skal man altså herind. Og aktiverer det hele igen. Sådan. Nu er der lys op igen. Nu kan motoren køre. Ja. Så altså, for at summere op. Den sorte knap, du har på den gule remote, det er den, der sætter tingene i gang. Og det så skal man styre op og ned herinde. Yes. Så altså, hvis der er nogle lammer, der ikke virker, og man har sat dem til, så skal man lige herind og tjekke det her sikringsskab. Ja. At de der seks switches er over mod on. Ja, de er over mod on. Mod venstre. On. Der ser en lille on- og off-knap heromme, og det giver sig selv, at der er lys i, så er der jo også strøm på. Så kører lyset derude, det kører på kanal 1, 2, 3, 4 og nummer 6. Så kan man føre dem op, og så har man herover under master yellow. Er det lige nu, det kan blive ændret, men det er den måde, man
dybest set gør det på. Og det er det. Lige prøve at køre op og ned, så vi kan se, at det virker heroppe. Og så er der gang i. Så skal man bruge nøglen, og den twister man indtil det lyser, og så står der så op, ned, og det er så hver anden gardin, vi styrer. Så hvis du vil have dem alle sammen op, presser du på dem begge to, og det samme, hvis du skal ned. Det er sådan, når I skal have lyd på heroppe, så skal I huske, at I skal tænde mixeren først, sådan at I undgår et kæmpe tush i højttaleren. Så proceduren er, at man tænder her først, og det gør man herinde. Sjov nok ved on-knappen. Bum. Og først derefter, nu kommer der lys her, så kan I se, den er tændt. Og først derefter tænder I derovre. Så er der musik. Så er det færdigt. Yeah, det var godt. Så skal vi have slukket igen. Proceduren er så i omvendt rækkefølge, at man slukker forstærkeren først. Tjek. Og så slukker vi mixeren. Og det kan vi gøre uden det siger. Ja, der var ingenting. Og start op på de to. Og der er kun de to. Der er ingen grund til at hverken trykke, skrue, dreje, noget andet på alt det her. Det er her. Tænd, sluk. To stykker.